Denne video er til dig, der kan gå på trapper, eventuelt med gelænderstøtte. Det er yderst vigtigt, at du føler dig sikker i øvelserne og ikke er i risiko for at falde. Er du usikker, så undlad at lave øvelsen. Følgende øvelser har til formål at øge muskelstyrke og forbedre din balance. Det må aldrig gøre ondt at lave øvelserne. Tilpas øvelserne ud fra dig selv og din krop. Øvelse 1. Træd op. Stå ved en trappe. Hold eventuelt fast i gelænder. Før træningsbenet op på første trin og læg vægt på benet. Sørg for, at benet løftes lige op og frem og ikke svinges ud til siden. Før benet ned igen. 3 gange 10 gentagelser. Øvelse 2. Træd op og ned. Før træningsbenet op på trinet. Læg vægten hen på træningsbenet og før modsatte ben op. Læg igen vægt hen på træningsbenet og før modsatte ben langsomt og kontrolleret ned på gulvet. 3 gange 10 gentagelser. Sørg for, at foden og tæerne peger lige frem. Sørg for at strække træningsbenet, når modsatte ben føres op på trinet. God fornøjelse med træningen.